Jeg hedder Cecilia. Jeg bor i København og er madblogger. Jeg er lidt af en kagenørd og elsker at være kreativ, når jeg bager lækre kager og laver smukke desserter. Jeg er helt vild med cheesecake, og cheesecake er en ret fed dessert, fordi den er sådan nem at tage med sig rundt. Man kan fx tage en cheesecake med til picnic, man kan tage den med ud, hvis man skal spise hos et par venner. Jeg starter med at smelte smøret. De her blade husblas, de skal lægges i blød. Og det er vigtigt, det er koldt vand, fordi de skal jo ikke smeltes, de skal bare i blød sættes. Så skal der også en kiksebund i bunden af en cheesecake. Og der bruger jeg sådan helt almindelige kiks, og de skal smadres. Cool. Nu skal smør og kiksekrummer blandes. Det vigtige nu er, at kiksene de skal fordeles, så der er lige mange over det hele. Og så skal de presses sindssygt godt ned i bunden. Og det kan man gøre sådan med bunden af en skål eller noget, der er fladt. Og så skal det bare mases over det hele. Perfekt. Prøv at se en gang, hvor godt det sidder. Sådan skal det være. Den her cheesecake, den er jo med jordbær. Så jeg har fundet nogle gode, friske jordbær. Sidste år der var jeg så heldig, at jeg fik muligheden for at udgive en kogebog. Og jeg var slet ikke i tvivl om, at der skulle være et helt kapitel kun om cheesecakes. Der er en cheesecake til hvert humør. Du kan lave dem sure, du kan lave dem søde, de kan være sådan syrlige, saltkaramel, chokolade. Alt kan lade sig gøre. Så det er helt sikkert derfor, jeg er så tosset med at lave cheesecakes. Det er fordi, der er så mange forskellige muligheder. De skal bare i en gryde, og det skal de sammen med rørsukker og en lille smule vand. Så skal der selvfølgelig også lige lidt vaniljekorn i. Det giver lige en ekstra god smag. Og vaniljestangen, den kan lige så godt komme med ned til jordbærne, for den giver sindssygt god smag. Sådan. Nu skal det her lige køle af, så i mellemtiden så kan jeg gå i gang med cream cheese massen og flødeskum. Og den her Philadelphia, den skal faktisk bare lige piskes hurtigt igennem, så den bliver lidt luftig i konsistensen. Så skal jeg lige piske noget flødeskum. Nu skal det hele bare blandes sammen til cheesecake-massen. Jordbærne her er kølet lidt af, og de skal ned til cream cheesen. Det skal lige røres ordentligt sammen, så der ikke er nogen klumper tilbage i det. Til sidst skal flødeskummen bare ned i. Så vender jeg det lige lidt forsigtigt rundt, fordi jeg vil helst ikke banke konsistensen ud af flødeskummen. Og så giver den lige en lille smule flormelis. Nu er den klar til at blive hældt i formen. Den har sat sig helt perfekt. Så nemt går det. Som man kan se, så er det altså ikke helt fri for skønhedsfejl rundt om kagens sider. Så hvis man godt lige vil have den glattet helt pænt ud, så kan man tage noget kogende vand og dyppe sin palet i. Og så kan man bruge den varme palet til at glatte skønhedsfejlene ud. Så kan man få en helt stringent og stram kage. Det her, det er prikken over i'et. Kæft, det ser godt ud. Alle cheesecake-elskere, de kommer til at elske denne her.